Hej, jeg hedder Bente. Jeg er 79 år. Jeg skal nu vise jer, hvordan I køber et årskort ved Baggårdsteatret, og det er super nemt. Her vil jeg vise dig, hvordan du køber et årskort til Baggårdsteatret. Du trykker på Køb Baggårdskort på hjemmesiden. Så står der et vist antal, du kan købe. Jeg trykker nu på 1, for jeg skal kun have 1. Og det lægger jeg i indkøbskurven ved at trykke på det blå felt. Når du har gjort det, kommer du frem til information om kunder. Og her skriver du navnet på kortholderen, og det er så mit navn. Når du har udfyldt de felter, der er stjerner væk, går du videre til næste. Her udfylder du de personlige kundeoplysninger. Når det er gjort, så går du ned til det blå felt med betalings. Og her kan du læse på siden, at du kan betale med dankort og Visa dankort, og husk at acceptere betingelserne, inden du trykker på betaling. Det her har jeg ikke tænkt mig at udfylde, men det kan I se på jeres kort, hvad I skal skrive der kortnummer, udløbsdato og kontrolcifre. Og så gennemfører I betaling ved at trykke på feltet med gennemføre betaling. Det var det, og det var super nemt. Og I kan sagtens gøre det fra jeres computer derhjemme.